Hvis altså man er i den situation, at man har børn, og man putter meget energi i børnene, og det kommer til at gå børnene rigtig godt, jamen så bliver man jo glad som forældre, og så lever man jo virkelig i forældreglæden. Og når man kommer op i min alder, så er det også mange, som har børnebørn, og man glæder sig meget over det. Så der har man jo virkelig et bevidsthedsfelt. Og det kan også være, at de fleste af ens interesser ligger inden for det familiære. Men det er også nogle mennesker, de har ikke lyst til at have egne børn. De kan måske godt være pædagog eller have noget med andres børn at gøre, bare man ikke har dem hele tiden. Og de kan så altså gå mere op i deres arbejde, mere gå op i deres job og deres uddannelse og deres hobby. Jeg synes også, i gamle dage, så blev pigerne jo tit gift, når de var 18 år og fik et par børn, 18, 19, 20, altså først i 20'erne. Og i dag, hvis man går til de unge mennesker, nej, først skal jeg have min uddannelse, så skal jeg være færdig med det, så kan jeg eventuelt få børn bagefter. Og der ser man jo så, at de er interesseret i uddannelse, de er interesseret i at bruge deres åndelige evner, så at sige. Og det er jo et udtryk for poludviklingen, at det der med familien, det er ikke så højt prioriteret. De siger jo også, når der er overbefolkning i udviklingslandene, og også nogle gange i flygtningelejrene, at man prøver på at begrænse børnetilvæksten ved p-piller eller kondomer og holde det nede. Men man har, jamen hvad skal man ellers lave i en flygtningelejr, hvis man andet end at have seksualitet? Man kan ikke lave meget andet fornuftigt der. Men man er jo faktisk fundet ud af, at det bedste præventionsmiddel, det er uddannelse. Og det er også interessant nu, for eksempel med mange indvandrere i Danmark, så siger man, ja, men de får så mange børn, de her indvandrere. Men statistikken viser, at anden og tredje generations indvandrere, de får ikke mere end to børn i Danmark, fordi de får uddannelse osv., så får man noget andet at interessere sig for. Og det synes jeg også, at det er faktisk sådan et bevis på Martinus poludvikling, at man har ligesom to poler, man kan være interesseret i det ene og i det andet. Og Martinus har forklaret, at man kan faktisk godt pendulerer lidt imellem de to poler i løbet af et liv. Og han siger i et foredrag, ja, når I nu kommer herhen og hører det her foredrag, så er det jo altså den modsatte pol i, at der kommer herhen. Det er jo altså ikke på grund af det familiemæssige, men fordi, at man gerne vil have løsning på livsmysteriet og have forklaring på livet. Jeg har så nogle gange her lagt mærke til op i Klint, at der kommer nogle singles, der kommer nogle af som er alene, og så går de sådan og kigger lidt efter, om det ikke er en partner et eller andet sted. Og så nogle gange så lykkes det, og så lægger man mærke til den næste dag, så kommer de ikke i studiegruppen, fordi de går hånd i hånd nede ved stranden, og næste dag kommer de heller ikke til foredrag, fordi nu går de hånd i hånd ude i skoven. Og der kan man så se, at der begynder de at svinge over i det ene pole, så bliver man interesseret i partnerskab og seksualitet, nej, det kan vi ikke, det tænker vi måske alle folk på, men det går mere i den retning, at det er den primære pol, den ordinære pol, og så mister man interessen for analyserne, fordi det er den modsatte pol. Jeg kendte også en mand engang, som var meget engageret i Martinus analyser, jeg tror vi er helt tilbage i 1980'erne, og så blev han gift, og han skulle have et barn. Og lige i de to år der synes han absolut, han skulle læse livets bog 7 bind. Og jeg ved ikke, om I kan gætte, hvordan det gik med det ægteskab. Man skulle tro, det blev meget lykkeligt, når han sidder og læser om næste kærlighed. Men det endte altså med skilsmisse. Fordi det er jo helt fejlanbragt i den situation, at vi vil være hyperaktiv i den modsatte pol, når den primære pol i den grad banker på. Og Martinus har også behandlede det her med cølibat lidt i det samme, det der med, at man kan pendle imellem den ene og den anden pol. Og der er nemlig mange retninger, åndelige retninger, især i Østen, som er inde på, at man skal helst leve i cølibat, altså at det seksuelle forelskelsen, det er jo den ordinære pol, det er kvinden i kvinden og manden i manden, altså at den ordinære pol, den svækker interessen for de højere åndelige ting. Og det vil Martinus jo godt give, han kan godt se, hvorfor det er kommet ind. For han siger jo, at i det øjeblik, man bliver forelsket, hvad er det så, man går og tænker på? Hvornår kan vi mødes næste gang, og hvad skal vi lave sammen næste gang? Det går man jo og tænker på hele tiden. Og det er jo ikke godt for den højere udvikling. Og Martinus tager fat på det allerede i livets bog, Benit.
da han er ved at gennemgå de forskellige følelseskategorier og intelligenskategorier og ligevægtskategorier, og der kommer han også i følelseskategorien ind på dem, for hvis bevidsthedsliv er domineret af det seksuelle. Der er nogen, de er jo sexual maniacs, de er helt optaget, helt opslugt af det seksuelle. Det kan man så være i større eller mindre grad. Men i indledningen til det stykke, og det stykke 130 og 131 i livets bog, kommer Martinus ind på netop det her spørgsmål med, at det er rigtigt nok, at hvis man er meget forelsket, så sker det altså på bekostning af de åndelige interesser. Vi er så netop opslugt af det, og det er ligesom om, man kan ikke have sin bevidsthed i begge poler på én gang, men inden for et liv, så kan det altså godt svinge lidt fra den ene til den anden pol, og det kender I måske også til. Jeg har selv engang haft en masse kammerater heroppe i Klint, og vi ville alle sammen holde foredrag af studiegrupper osv., og ingen af os var gift, og ingen havde kærester, og ingen havde børn osv., og så ser man så 10, 20, 30 år efter, ikke sandt, så vil vi holde foredrag, men så sker det, så er der så en, som bliver forelsket og får en kone og et barn, så holdt han op med foredrag, og så var der en mere, som blev forelsket og blev gift og fik børn, og så holdt han op med at holde foredrag. Så når jeg holder foredrag, så er det fordi, jeg har fundet ud af, at det er et godt præventionsmiddel. Eller det kan også jo være på en anden måde, altså hvis man ikke vil fortælle om det her, så skal man finde noget andet at lave, og så kan man jo opdrage børn eller sådan noget. Man skal jo gøre noget gavn for samfundet. Det er også en, som har holdt nogle foredrag, som kom til den konklusion. Der er så lille interesse for Martinus, så den hurtigste måde at sprede kosmologien på, det er ved selv at få børn, og så at være et godt eksempel for dem, så de kan komme ind på det. Så langsomt går det. Så det vil være et meget stort bidrag til udbredelsen af kosmologien. Men synes jeg også, at jeg kan se alligevel, der har været nogle penduleringer i mit eget liv, hvor nogle gange jeg har været meget optaget af parforhold, og så er det ikke lige der, jeg har siddet og læst livets bog, så det kan godt svinge lidt inden for et liv. Og der siger Martinus så, at det er rigtigt nok, hvis man har chancen for at kunne modtage højere åndelig vejledning, så er det ikke lige den periode, man skal være forelsket. Og det kan jo så godt være i Østen, hvis der er en eller anden lærling, som får mulighed for det. Og sådan var det jo sådan set også med Martinus. Det hedder sig jo i hvert fald, at Martinus var jo ikke så begejstret for at undervise en forelsket ung mand. Fordi så hører man jo ikke efter i den periode. Så er det jo næsten ligesom at kaste perler for svin. Så Martinus medgiver, det kan være godt i en vis periode, når man har chancen for at få en højere åndelig vejledning, ikke at være forelsket i den periode. Men han advarer imod, at vi lever i celibat, og eventuelt vil gøre det hele livet, eller måske flere liv. Fordi det er i højeste grad unaturligt. Og der er jo mange forskellige seksuelle afsporinger, og Martinus mener, der er to årsager til seksuelle afsporinger. For meget sex og for lidt sex. Så her gælder det jo også med at holde sig på den gyldne middelvej. Og jeg har jo set et program i Discovery Channel, hvor der var en katolsk præst, der stod frem og sagde, at de lever jo i celibat, og endda celibat uden onani. Hænderne over dynen. Og han sagde, at det var jo altså en kendsgerning, at de mistede evnen til at få erektion, de mistede evnen til at få rejsning i det her liv. Og det er da naturligt nok, hvis man ikke bruger organerne, hvis man ikke bruger musklerne, jamen så degenererer de jo. Og sådan kan det selvfølgelig også være med kvinder. Og så er det jo også mænd, som måske i næste eller næste liv, jamen så bliver de jo født som impotente, eller man bruger udtrykket frigid om kvinder altså. Og det er jo klart, at hvert organ har jo sit naturlige behov. Øjnene skal have lys. Hvis man ikke får lys, så bliver man jo blind til sidst, ligesom muldvarpen, der lever nede i mørket. Lungerne skal have luft, og maven skal have mad, huden skal have berøring, og kønsorganerne skal have udløsning med jævne mellemrum. Så derfor er det jo altså, organerne får ikke lov til at komme til deres ret. Kønsorganerne kommer ikke til deres ret, hvis man bestemmer sig for at leve i celibat. Og jeg har aldrig hørt det selv, aldrig set det, men altså Martinus skulle efter sigende have været inde på, at man kunne være nonne i et liv, og så kunne man blive skøge eller prostitueret i næste liv. Fordi at man kan prøve at dæmme seksualiteten op, det gælder selvfølgelig også for mænd, man dæmmer seksualiteten op, så stiger vandet jo bag ved dæmningen. Hvad gør man så? Så bygger man en højere dæmning. Jamen, så stiger vandet jo endnu mere. Jamen, så bygger vi bare en endnu højere dæmning. Men I kan jo godt se, til sidst kan dæmningen ikke holde, og så braser dæmningen. Og så sker der en naturkatastrofe, og vandet det fosser frem.
Og sådan er det faktisk altså også med det seksuelle. Hvis man bliver ved og ved og ved og ved med at dæmme op for det seksuelle, så sker naturkatastrofen. Dæmningen brydes, og så fosser det. Og så kan man altså komme ud i forskellige seksuelle afsporinger. Så det advarer Martinus jo meget imod. Man kan næsten sammenligne det også med spiseforstyrrelser. Og der er jo også i begge, altså nogen, hvis de overspiser, så kommer de også nemlig ind i en periode, hvor de kommer ind i noget anoreksi og så videre. Så spiser man for lidt og for meget, og man kommer ud i nogle ekstremer, både for meget og for lidt. Martinus har jo også forklaret, hvordan man ved at ikke have sundt og naturligt arbejde. Han nævner sådan et eksempel med, det er en oldefar, han grundlægger et stort firma, han har arbejde, som firmaet vokser, og sønnen får det til at vokse endnu mere. Og børnebørnene, der er de så rige, de behøver ikke at lave noget, og oldebørnene behøver slet ikke at lave noget. Hvad skal man så lave? Jamen, så går man jo bare til parties hele tiden, og så begynder man også med lidt alkohol og lidt droger og narkotika og så videre, og så begynder man at skeje mere og mere ud, og der er mange, som kommer ud i en masse seksuelle afsporing og afvigelse ved at gå til sådanne fester og orgier og så videre, fordi man helt er kommet ud af det naturlige. Eller hvis man er præsident eller rocksanger eller sådan noget, så er det også frit valg på alle hylder af det modsatte køn der, så kan det også nogle gange sådan gå helt til, at det helt bliver overdrevet, så det jo gælder om at holde det. Og der er Martinus jo inde på, at man skal kun spise, når man er sulten, og man skal kun drikke, når man er tørstig. Og man kan komme ud i en afsporing, hvis man spiser, når man ikke er sulten. Prøv en gang at forestille jer, at I får penge for at spise. Hvis du kan spise en halv liter is nu, så får du 1000 kroner. Og så lidt senere på dagen, hvis du kan spise en halv liter is mere, så får du 1000 kroner mere. Og så går det jo over lang tid. Så til sidst ender det jo med, at man bliver voldsomt overvægtig, fordi man har brug for pengene. Men der kan man da ligesom få syn for sagen. Altså, det er jo helt abnormt at spise, fordi man får penge for det. Og derfor mener Martinus også, at det er helt abnormt at have seksualitet, bare fordi man får penge for det. Man skal jo helst kun have seksualitet, fordi man har lyst til det. Og jeg så engang en fjernsynsudsendelse, hvor konen sagde, hun havde lyst til sex én gang om måneden, og manden sagde, 2 gange om ugen, så i disse fodboldtider, kan jeg sige, så står det jo 8-1. Jamen, hvad gør man så? Jamen, der mener Martinus jo, at man må tage ansvar for sin egen seksualitet, og han mener absolut, man skal ikke indlade sig på seksualitet, hvis man ikke har lyst til det. Så må man tage sagen i egen hånd, som man siger. Så man har ansvar for sit eget seksuelle liv, og man skal ligesom prøve på at kun gøre det, når man har lyst til det. Og der har jo været utrolig meget prostitution ned igennem historien, også i familielivet. Det kan for eksempel være en rigtig rig mand, som bliver gift med en meget skøn ung kvinde. Og det var så dengang, at man blev, altså hun får så måske 5 børn, og vil så gerne skilles, men kan ikke komme ud af det, for hun har ingen uddannelse, hun har ingen penge, og så på den måde, så er hun nødtvunget til at blive i ægteskabet, hun er nødtvunget til at have ægteskab, selvom at have seksualitet, selvom hun ikke har lyst til det, så er det jo også prostitution, når manden ligesom overtaler, eller tvinger, eller presser, eller så videre, så det forekommer jo meget, så det er jo også interessant at høre Martinus er så klar på det punkt der, at det gælder ligesom, man skal kun spise, når man er sulten, og drikke, når man er tørst, og derfor skal man også kun have seksualitet, når man selv har lyst til det. Og der er Martinus så inde på, at seksualiteten skifter karakter, fordi der er i mange åndelige retninger, man har fundet ud af, altså at paringsseksualiteten, forelskelsen, at det hæmmer den åndelige udvikling. Men så tror man, at al seksualitet er dårlig, og man skal fuldstændig væk fra al seksualitet. Men Martinus han forklarer, at der kommer en ny form for seksualitet, så seksualiteten skifter altså fra en dyrisk seksualitet, og det er altså med penetration, det er altså samleje, det er den dyrske seksualitet. Og så er det så altså den menneskelige seksualitet, og den har ikke med penetration at gøre, eller indtrængen at gøre. Og Martinus han forklarer jo også, altså det er jo meget praktisk med en penis, fordi at den kan så overføre mandens sæd til hunden, eller hannens sæd til hunden. Det er meningen med penis, ikke sandt? Men så er det jo det, man vil gerne have den seksuelle fornøjelse, men man vil ikke have børn. Det er nemlig koblet 2 ting på seksualiteten. Den ene, det er den guddommelige vellyst fornemmelse, og den anden, det er formeringen. Og nu er vi jo så ved at komme så langt frem i udviklingen, at vi vil gerne have den seksuelle vellyst fornemmelse, men vi vil ikke have børn. Og så opstår der jo et problem, og der prøver man jo så med forskellige præventionsmidler. Og
der er det jo nogen, der som p-piller og så videre, det går jo ind på hormonerne, og det er jo kosmisk set jo heller ikke særlig godt at gribe ind i naturlige funktioner, fordi, som jeg allerede har været inde på, organerne har jo deres naturlige rytme og funktion. Kaster man grus i maskineriet, så går maskineriet jo i stykker til sidst, eller kaster man grus i øjnene, så, eller, så bliver man jo også blind til sidst. Og der har Martinus været inde på, at det kan jo faktisk også blive en skæbnes ironi. Dengang man kunne få børn, så ville man ikke have børn. Og så kan der komme et senere tidspunkt, at man gerne vil have børn, men så kan man ikke få det. Så det har han sagde, ja, jeg ved ikke, de der gummisække, siger han så i et spørgetime. Men det må jo så være kondomer og pisar, han tænker på. Det var måske det mindste onde blandt de præventive midler, ikke sandt? Men Martinus mener altså, at naturen har selvfølgelig en løsning på det her. Og nogle gange, så kan man sige, så er abort jo næsten også blevet brugt som et præventionsmiddel, men naturen har en løsning på det. Og de fleste, de lytter jo spændt og bliver lidt skuffede, fordi løsningen er så, at man skal afstå fra at have samleje med penetration, altså at man skal bruge kærtegn, men man kan selvfølgelig kærtegne kønsorganerne, og det kan gøres på mange forskellige måder, og det er jo også den her berømte spørgetime nede på Villa Rosenberg, hvor Martinus siger, ja, der er jo mange andre sjove juleleje, og så grinede jo de folk, der hørte på det, og den er jo så blevet bragt i Kosmos nummer 8, 2009, og der skriver han så meget om de der ting. Og jeg kan måske godt misforstås, men altså, han skelner der imellem, at man har forskellige seksuelle behov. Han siger, hvis man har partner, hvis man har samleje, hvis man gerne vil have børn, jamen så har man jo selvfølgelig ret til samleje. Men så siger han, hvis man ikke vil have partner, man fast partner, man vil ikke giftes, man vil ikke have børn, så har man ikke ret til samleje. Det siger han jo sådan lige i farten, og det er jo så mange, der stusser lidt over. Men de har ret til seksualitet, for det er en guddommelig gave. Og nu viste jeg det der symbol 34 over undfangelsen med manden og kvinden og det diskarnerede væsen med den røde ring, ikke sandt? Martinus siger, der er en åndelig struktur bag ved samlejet, som man jo ikke kender til. Men der er altså en åndelig struktur bagved. Og på den måde, så er det faktisk lidt misbrug eller lidt i strid med livslovene at have samleje, hvis man virkelig er meget dobbeltpolet indstillet, så passer det ikke til det. Og det her med lægens behov, det har Martinus også behandlet i tredje bind af livets bog. Og det er stykket 645, 46, 47, 48. Der taler han altså om, at man har forskellige lægens behov eller lægens krav. Og hvis man er tilpas i en pole, så er det vigtigt at have samleje, fordi det giver en det normale kropslige velvære, og det giver en den normale livsløst. Men så er der også mange mennesker, de har faktisk ikke rigtig lyst til samleje. Og hvad er der i vejen med mig? Nej, så siger jeg ikke noget om det. Men der er nogen, de har ikke så meget lyst til samleje. Og jeg har især talt med mange kvinder her i Klint, som siger, at de ikke har lyst til gammeldags samleje. Og så skriver Martinus om, at der findes også poludviklede mennesker, både mænd og kvinder. Og denne poludvikling gør, at de får andre legemskrav. Og i det der stykke 647, så er Martinus inde på, at en dobbeltpol kvinde, altså en meget human og kærlig og poludviklet kvinde, hun kan godt midlertidigt blive mere enpolet, hvis hun bliver forført af en enpolet mand og bliver gravid. Så bliver hun mere enpolet under graviditeten, for det er jo klart, så presser biologien på. Så skal fosteret dannes, og så skal brysterne til at give mælk osv. Der sker nogle biologiske funktioner, så temporært, så vil sådan en kvinde blive mere enpolet i den periode, hvor hun er gravid og hvor hun giver die. Men bagefter, så vil hun jo komme tilbage til sin egen polstatus. Og det skriver Martinus for, at det her med poludviklingen, det er noget, der strækker sig over flere inkarnationer. Og ens polstatus, et status i udviklingen, det kan ikke forandres ved en forførelse. Det ligger altså i psyken. Og der går han jo så netop ind på, at den dobbeltpolede kvinde har andre legemskrav end den enpolede kvinde. Og han går også ind på det her med mændene, at de har forskellige legemskrav. Og det kan selvfølgelig godt være en meget rig eller en eller anden dobbeltpolet mand, som det lykkes at forføre en enpolet mand til en seksuel akt.
Og der skriver Martinus om den enpolede mand. Ja, bortset fra, at han måske nok kan føle en vis behag ved sædudtømningen, så er situationen jo helt fremmed for ham, og det opfylder ikke hans normale legemskrav. Men derimod kan det opfylde de legemskrav og legemsbehov, en anden har. Så det er jo klart, at inden for det seksuelle, ligesom også med maden, man skal jo selv mærke efter, hvad er godt for mig, og hvad er ikke godt for mig, hvad er naturligt for mig, og hvad er ikke naturligt for mig. Og det er selvfølgelig meget vigtigt, at man får den seksualitet, der passer til ens legemsbehov og ens legemskrav. Og i forbindelse med symbol nummer 34 over undfangelsen, Guds ånd i mørket, det her er symbol nummer 34, og i stykket 34:18. Og grunden til, at jeg kan det, det er jo altså fordi, at jeg er jo lige ved at stoppe som foredragsholder en påske heroppe i Klint. For der kommer jeg til at tale om den enlige kønslige akt, som Martinus skriver om. Og der skriver Martinus altså, at der findes også en enlig kønslig akt. Jeg kan lige som parentes sige, der var en medarbejder, der spurgte Martinus, hvordan løser man det seksuelle problem? Ja, siger Martinus, det er jo nemmest, hvis man har en partner. Men hvis man ikke har en partner, så taler han om den enlige kønslige akt, der i stykke 34:18. Og der kan man så altså tilfredsstille sig selv og få en udløsning ved onani eller ved selvtilfredsstillelse, eller hvad man kalder det, masturbation. Men der har Martinus også været inde på, at man godt kan have en imaginær partner. At altså man kan kærtegne en partner i tankerne. Og det skulle jeg jo aldrig have sagt den påske der. Næste morgen, jeg kom op på terrassen, så stod der sådan klynger af kvinder og diskuterede og så videre. Og han skal i hvert fald ikke tænke på mig, når... og så videre. Og jeg var sådan lidt chokeret der. Det var nok godt nok mange år siden, men... Men så tænkte jeg, nu må jeg jo forsvare mig lidt, og så fandt jeg stykke 34:18, så derfor er det sådan svejset ind i min hukommelse, at der omtaler Martinus det. Men sådan som jeg forstod det, så kan man gå i forbøn for andre. Man kan bede for syge mennesker, man kan bede for mennesker med problemer, at de må få kraft, styrke og energi. Og på den måde er det, der han imaginerer partner, hvis det er til glæde og velsignelse, også en form for bøn. Man kan jo i hvert fald, hvis man vil sysle med sådan noget, at have en imaginær partner, tænke, bede til, at det kun må blive det glæde og velsignelse. Ikke? Hvis man går i forbøn for et andet menneske, så går der en lys karmabue fra den, der beder, til den, der bliver bedt for. Det kan også godt være, at man beder for sine fjender, og de vil også sige, han skal i hvert fald ikke bede for mig. Men det behøver de jo ikke at få at vide, at man går i forbøn for dem og beder for dem. Altså, det er en meget lys ting. At sende sådan en karmabue ud og bede for andre. Og det er også klart, at hvis man virkelig elsker nogen og holder af nogen og kærtegner dem i sine tanker osv., og gør det på den mest vidunderlige og dejlige måde, så går der også en skæbnebue eller en energibue fra den, der beder for den anden eller tænker på den anden. Og når det så slår ind i den andens aura, vil de føle glæde og behag. Kender ikke nogen gange, sådan man sidder og kigger ud af vinduet eller et eller andet, så føler man, nej, hvor har jeg det egentlig godt. Det skal nok gå. Det ordner sig. Det bliver bedre. Man får fortrøstning og løst optimisme. Og hvor kommer det fra? Men det kan meget vel være fordi, at der er nogen, der har bedt for en, eller nogen, der har tænkt for en. Han siger, hvis man er alt for stresset, så kan den energi ikke slå ind. Så må den lige vente, til man lige slapper af og tager det lidt med ro. Så kan sådan en energi altså slå ind. Og man kan også sige, at der skitserer Martinus jo faktisk altså også, at i det meget enpolede område, der har onani ikke noget at gøre. Det findes ikke hos naturmennesker, abemennesker, altså, når de lever under naturlige forhold. Men jo længere og jo længere man kommer frem i poludviklingen, så vil onanien komme til at spille større og større rolle, i hvert fald i de perioder, hvor man er alene og ikke har en partner. Og jo, det her med forelskelsen, det er jo noget, som degenererer. Men Martinus, han garanterer i den grad, at man kommer ikke til at angre, at man forlader det enpolede. Der er så meget lykke og glæde ved det dobbeltpolede, og det bliver jo altså også kulminationen af kærlighed. Og der bliver man jo også til mennesket i Guds billede, hvor man er til gavn, glæde og velsignelse for alle levende væsener. Tak for opmærksomheden.